Hej velkommen til endnu en gang her hos Repairguide.dk. Vejret er lidt overskyet i dag i Spanien. Så jeg tænkte, hvad med, at vi bare lavede noget mere video i og med, at jeg ikke kan arbejde udenfor. Jeg har en masse ting, jeg skal lave på terrassen, men det må vente, til det bliver lidt bedre vejr. Så kan jeg lige så lave noget lækker video til jer. Jeg har taget to produkter med, to nye produkter fra NUS. I hvert fald det ene produkt, det er helt sprit nyt. Det er ikke set før fra NUS' side. Og NUS er jo altså en af mine favoritter i forhold til smart dem, så de laver faktisk nogle rigtig, rigtig gode Ting. Også deres geo 10 pærer som jo er kommet i matter, er jeg meget meget glad for. Jeg har også taget min Homey Bridge med, fordi der var noget, jeg gerne lige ville vise jer. Forleden dag lavede jeg jo sådan et låg her, som Danny Bartel har designet, men jeg er gået et step videre, så lad os kigge på lidt smartdæmser for nus, og så lad os lige genbesøge det her låg til Homey Bridge. Hvis vi lige lægger nus til side, vi kan da lige se, hvad det er. Det er nemlig en NUS Zigbee Smoke detector deres E8, og så er det en water leakage sensor, som jeg også købte. Vandsensoren her koster omkring en 100 kr. Seddel, noget af den stil, og smoke står til lige omkring 200-210 kroner. Det er jeg ret spændt på, det her. den her smoke er i hvert fald helt ny, så det kigger vi på lige om lidt. Men her er min Homey Bridge, og den havde jeg jo lavet et låg til her. Nu har jeg brugt det hvide op i stuen, men jeg har jo lavet et låg, som Danny Bartel har designet. Men jeg er altså gået steppet videre og har siddet og fiddet lidt med det her. Så jeg har altså lavet et full cover i stedet for kun et låg. Og øh, hvis vi lige smider det på, whoopty, så har vi altså et rigtig lækkert cover til vores øh, bridge eller vores homie. Man er nødt til lige at gå ind. Det er sindssygt nemt. Man går lige ind i... Øh, lab og så loader man den her fil ind, som Danny har lavet, og så ændrer du simpelthen på X og Y og Z-aksen. X og Y skal lige have 131,8, så bliver det en lidt mere snok fed. eller så bliver den lige løs nok, men 131,8 på min printer, og hvis vi kigger på Z-aksen, så øh, er den her faktisk, hvis jeg lægger den ud over min bridge, så passer den fuldstændig. Men på min homie, der mangler altså lige et par centimeter. Så prøv lige af øh, på din egen printer. Jeg øh, er nødt til, jeg printede den her i 32 mm, men den kunne altså godt have været 34 mm til min homie. Men øh, det er ser altså noget kønner ud, vil jeg så sige, når det bliver et full cover i stedet for bare et låg, medmindre man godt kan lide den her kant. Selvfølgelig skal man lige tænke på, at der er altså en udskæring til USB-porten her, så der skal man, eller nu det er en bridge, så er det en usb mikro, men til din Homey Pro, der skal du altså lige lave noget udskæring, så at du kan få USB-kablet ind også. Men på væggen ser det her meget, meget flottere ud, end det gør med bare et låg. Så det var lige en lille sidebemærkning, hvis man vil hente den her fil, så har jeg allerede lavet den klar til dig. Øh, Låget plus den her fuldcover, den ligger på mit Google Drive, så gå ned og klik på linket. Så kan du loade det ind i din 3D printer og printe det. Men øh, her har vi to produkter fra NUS. Deres WaterLeak og deres Zigbee uh, Smoke Detector. Øh, skal vi prøve vores WaterLeak til at starte med? Den koster der omkring 100 kr. Der er selvfølgelig link til alt det her ned i beskrivelsen også. Og hvad står der her? Der står her please open battery cover and take out the insulation before use. Jamen, øh, de har nok de har nok sat et lille stykke plastik på herinde. Og har vi vores CR 2032. Og der sidder noget plastik på her, som som lige dækker for kontakten. Det skal man lige huske at fjerne. Så vi tager bare lige et batteri herover, som er good to go, og så lad os få det her lå på igen. Sådan der. Og jeg tror det her, ja, det er en klik. Det er en klik, der sidder en knap på den her dråbe her, så lige fjernet noget lyser fra. Så lad os prøve en gang at holde knappen nede her. Sådan der, efter 5 sekunder, så begynder den at blinke. Så kan vi gå ind i vores Homey og sige ny enhed. Så finder vi vores NUS app. Og så skriver vi lige water herop. Water leakage sensor. Ja tak. Opret forbindelse. Og fortsæt. Skal vi se om vi kan få den på og så er den op at køre. Vi vil gerne have en statusindikator for vand, og vi kalder den bare det, den hedder. OK, forstået. Og så ligger den et eller andet sted her på kontoret, hvor water leakage sensor, den har vi hernede. Vandalarm, nej. Og batteri. Og flows kan vi lave. Hvad har vi i avancerede indstillinger? Vi kan reparere under vedligeholdelse, avancerede indstillinger. Der får vi bare produktnummeret og ID og så videre og så videre. Jamen lad os da prøve at se om vi kan få den her water leakage sensor til at virke. Vi tager en tallerken med vand. Blup. Ja, der er instant bevægelse, han har sagt, der er instant water leakage. Tør vi den lige af. Bum. Og så, ja, den kommer der. Skal vi lige prøve det en gang til? Ja, der er ret hurtig respons på den her water leakage sensor. Den fylder ikke særlig meget, det må man sige. Den er væsentligt mindre end noget af det, jeg har set fra IKEA og andre producenter. Og her nede i bunden, der sidder de her to kontakter, som jo altså giver dig signalet, når der er vand vanddetekteret. Super lille fræk. Water Leak sensor fra Nus her Til omkring en 100 kr. Link i beskrivelsen Det var vores lille fine Water Leak sensor fra Nus Så lad os prøve en gang at kigge på deres nye E8 Smoke Detector Og der sidder nok lidt batteri hernede også Press button to test the alarm Ja, det er fint Og her bagved der sidder et CR123 batteri. Husk også, lige og husk også lige at pille plastikken af den, for der sidder altså plastik over det hele. Lad os lige sætte et batteri i den her. Bip. Og så kan vi sætte vores låg på. Jeg kan virkelig, virkelig godt lide designet her. Det er meget minimalistisk og fylder ja, ingenting jo. Og pæn afrundede former. Hvis vi ser det op imod en Shelly røgalarm, som jeg har i hele huset her. Det her er selvfølgelig en WiFi fi røgdetektor, og det her er en Zigbee. Vi kan også sætte den op imod en Acara, som er noget af en bassedreng set i forhold til den her. Eller vi kan tage en billig røgdetektor fra Kina Wongland, som også er Zigbee her så er der jo altså væsentlig størrelsesforskel. Det må man sige. Øh, Aqara'en her er klart den største. Nu kan de vel alle sammen forhåbentlig detektere røg, men rent designmæssigt, så er jeg helt klart fortaler for Nusse's nye. Og Shelly'en her kan jeg også godt lide. Ja, altså Aqara'en øh, har jo selvfølgelig en funktion, men jeg synes faktisk, den er lidt for stor. Den er ikke så pæn heller, og den her fra Kina, ja, den... Øh, den minder lidt om størrelsen på Shell men Nusen slår i hvert fald alle dem her og alle de andre, jeg har set i størrelse. Den minder faktisk meget om Heiman, som også laver nogle af de her røgdetektorer, både i Zigbee og i Z wave rent faktisk. Men lad os prøve en gang at tilslutte den. Der sidder en lille knap heroppe, som vi kan trykke ind. Lad os prøve det, og så sætte den i parring. Måske. Ja. Den kom der. Hvis jeg lige fjerner noget af det skarpe lys her, så kan I se her, at den står her og blinker fint rødt. Lad os sige ny enhed. Og så lad os gå igen i NUS-appen. Så lad os se, om de har den her i NUS-appen. Smoke, den er sørme kommet med på. Opret forbindelse. Fortsat. Så lad os se, om den kan finde den. Sådan der. Der plejer nu heller ikke være problemer med noget af Nuses udstyr. Og så har vi vores røgdetektor her, vores E8-røgalarm og sabotagealarm. Vi har noget batteri lige om lidt. Den kom der. Og vi har flow, og vi har vores lock. Hvad har vi i avancerede indstillinger? Vedligeholdelse, vi kan prøve at reparere. Og under avancerede indstillinger har vi device type ID og produkt ID. Der er ikke så meget der statusindikator, en hvilken som helst alarm, røgalarm, sabotagealarm. Lad os se om vores sabotagealarm rent faktisk virker. Det er ikke særlig mange af de her røgsensorer, jeg synes, der virker med sabotagealarm. Skal vi lige have noget lys tilbage her? Så tog vi vores Hætte af her, og der er ikke nogen sabotagealarm. Jeg får at vide her, 55 år siden, det er en gammel røgdetektor, den her. <laughs> ingen ingen uh, sabotagealarm. Røgalarm, det kan vi jo teste ved at give den noget røg. Så skal vi se, om den kan detekte min vapor her. Det lader til det virker. Så går det helt amok det hele. Uh, alt det røde lys der skete her. Jeg skal lige ændre lyset tilbage, men alt det røde lys der skete, det var fordi jeg har et flow på min Shelly smoke sensor. Den sidder altså hernede i mit kontor. Så nu, nu går nu går hele huset amok, fordi den her... Ja, jeg ved det godt, Lady A. Slap nu af. Hold da fest, en ballade. Hele huset gik amok, men det er jo fuldstændig meningen. Og rent faktisk havde jeg slet ikke fået testet uh, det flow, jeg havde lavet med min Shelly røgalarm. Så det var rart at se, at øh, alt hvad der hedder Lady A enheder i hele huset gik fuldstændig amok og alt lyset ændrede sig til rødt og begyndte at blinke og hvad ved jeg. Men øh, ingen tvivl om, at NUS øh, røgdetektoren her også virker. Den øh, koster ikke særlig meget. Jeg kan super godt lide designet. 200 kroner, 210 kroner eller noget i den stil og ryger altså lige ind i din øh, homie. Og så skal vi lige inden vi afslutter dagens video snakke om en ny funktion, som rent faktisk er kommet i Homey, som hedder Critical Alert. Det vil sige, at hvis din mobiltelefon er på lydløs, så vil du alligevel kunne få kritiske alarmer fra dit Homey-system. Man skal ind i tilladelser her på sin Homey under indstillinger, og så skal man gå ned og aktivere, altså tillade Critical Alert. Vi skal lige sige åben indstillinger. Og så skal vi aktivere notifikationer på fuld skærm fra denne app. Sådan der, så er critical alert tilladt og tilbage og tilbage. Så øh, tænker jeg lige, at vi sætter min mobiltelefon her i lydløs, og så lukker vi lige skærmen. Så prøver vi at aktivere alarmen igen på den her nus og se om den også reflekteres på min telefon med den nye indstilling. Så skete der noget op på min mobiltelefon. Men sjov nok, så er min NUS røgsensor nu altså helt silent. Og jeg fik ikke noget på fuld skærm her. Få sekunder siden røgalarm, ja. Men hvorfor biber den ikke? Det bliver vi simpelthen nødt til at prøve en gang til. Aktiv, alarm bliver aktiv her. Der kommer også aktiv alarm oppe på smugsensoren. Men den træder altså ikke igennem på min telefon med alarm. Jeg får bare en lille notifikation her oppe i toppen, men jeg får ikke nogen fuldskærmsnotifikation, som jeg havde forstået, at jeg skulle have. Det var mystisk. Jeg sætter lige min telefon på lyd igen. Så gik alarmen i gang. Jeg får den også op på skærmen. Men min nu-sensor siger ingenting nu. Af en eller anden årsag. Det forstår jeg ikke. Vi prøver lige at tage det her batteri ud her. Så fik jeg da bippet tilbage. Umiddelbart. Der er ikke mere røg i køkkenet. Og jeg har lige haft batteriet ude. Lad os lige gå tilbage og sætte den her tilladelse op igen på Critical. Critical Alert. Vis notifikationer. Flydende notifikationer. Tillad flydende. Lyd, ilfluere, vibration, ja. Vis alle notifikationer. Og dens indhold. Ja, jeg har det hele aktivt. Og så sætter jeg lige min telefon på lydløs, som om jeg sad i et møde. Så gik alarmen på min nus, og jeg får bare en lille notifikation på min mobiltelefon. Jeg får altså ikke fuldskærmsnotifikation eller noget som helst lydpushe igennem. Og sjovt nok, så er nusen altså også lydløs nu. Det var lidt underligt. Hvis jeg åbner min telefon, så får jeg altså en fuldskærmsadvarsel øh, her med kritisk røg fundet i kontor. Uh, hvorfor siger min nus nu lige pludselig ikke noget her? Lad os lige prøve at tage det her batteri ud igen. Det var da en spøjs opførsel. For jeg kan da høre, at bibet er aktiv på... Der. I kan høre, at bibet også er aktiv på sensoren. Vi dropper alt det her med øh, kritiske advarsler. Det slår vi lige fra. Nej tak. Ingen kritiske advarsler. OK. Vi går ud og ud lydløs. Så lad os prøve en sidste gang. Ja, så er der altså alarm på igen. Det var en mystisk opførsel det her faktisk. Det forstår jeg ikke helt det her, at Homey appen på en eller anden måde har indflydelse i, om den her skal bibe eller ej. Det kan jeg ikke se, hvordan det hænger sammen. Men ellers, hvis man ser bort fra det, så virker den her Nus røgdetektor, den virker jo altså bare fantastisk. Virkelig, virkelig fed lille sensor, og så er den altså til at købe til menneskepenge og køre Zigbee. Jeg ja, har to fede sensorer fra Nus i dag, deres water leak sensor og deres nye Smoke detektor, som begge to kører Zigbee og også virker i Home Assistant, hvis man har det. Men øh, sammenhængen mellem den her ikke siger noget. Og homie, det forstår jeg ikke helt det øh, koncept, at man øh, kan få den her til at være stille. Den her skal jo på intet tidspunkt være stille. Den her skal bare bulre løs derud af. Speksen på øh, røgsensoren her kan I lige få op på, på skærmen. Jeg kunne ikke rigtig få det her Critical Alert på min telefon til at virke. Der er nogle. Nogle kriterier, som skal være opfyldt. Noget med ens Android-version, også noget med appen. Det kan være, at jeg rent faktisk ikke har fået opdateret appen. Jeg kigger på det en anden dag med to fede sensorer. Og hvis man har lyst til at printe det fulde log her, så er der altså links til alting ned i beskrivelsen. Kan I have en fantastisk dag. Vi ses. Hej, hygge.